Nu stiller vi jer et par opgaver. Ud fra det, vi har gennemgået, så starter vi med at kigge på det her med at finde C, som vi også viste i eksemplet. Første opgave, det er, der kender vi A, det vil sige den ene katete, den er 6, den anden katete, B, den er 8, og C, den er ukendt. Formlen er stadigvæk A i anden plus B i anden er lige med C i anden, og nu får I lige et par minutter til at lave den, inden vi går videre, så nu må I trykke pause. Nu viser jeg lidt, hvordan man gør, og så kan I tjekke op, om I regner rigtigt. Den første, det er jo A i anden. A, det var 6, det vil sige, skriver 6 i anden, plus B i anden. Jamen B, det var 8, det vil sige, den her 8 i anden er lige med C i anden. Husk det der med i anden. 6 gange 6, det er 36, plus 8 gange 8, det er 64, lige med C i anden. 36 plus 64, det er 100, lige med C i anden. Så tager vi kvadratroden af begge sider hernede. Kvadratroden af 100 er lige med kvadratroden af C i anden, og så får vi resultatet, at 10 lige med C, altså C er lige med 10, og det kan vi erstatte heroppe. Det er vores resultat. Nu stiller vi en ny opgave, og den her gang, der vil vi bede jer om at finde B. Og det har vi ikke lige gennemgået med beviset, så her skal I lige hænge godt på. Vi har stadigvæk 2 informationer og 1 ukendt. Det vil sige, vi ved, at i vores trekant, der har vi en katete, det vil sige A, den er 7, men nu kender vi ikke B, det vil sige, at den anden katete er ukendt, men vi kender vores hypotenuse. Vi skal stadigvæk gå ud fra formlen her, der hedder A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Laver en gennemgang af det. Vi erstatter A i anden hernede, det var jo 7, så vi skriver 7 i anden. Så kigger vi op, og B den er ukendt. Jamen, så må vi lade B blive stående, sige B i anden. Er lige med C i anden, jamen der har vi jo stadigvæk heroppe, eller der har vi en funktion heroppe, der siger, at C den er 15, så der må vi skrive 15 i anden. Nu skal vi lige rykke lidt rundt på det, fordi vi vil gerne vide, hvad B er, og derfor skal vi have isoleret B og have det til at stå alene. Og det gør vi ved at fjerne de 7 i anden og få dem over at stå på højre side her, hvor er lighedstegn. Herover der skal jeg trække 7 i anden fra, og når jeg trækker 7 i anden fra, jamen, så skal jeg også trække 7 i anden fra over på højre side. Så vi skriver lige minus 7 i anden. Så derfor kommer den her, det led herop til at hedde B i anden. Og der har jeg jo sagt 7 i anden minus 7 i anden, så det giver 0. Herover der har vi 15 i anden minus 7 i anden, som vi sætter ind. Så nu har vi altså et udtryk, der hedder 15 i anden minus 7 i anden skal give B i anden. B i anden er lige med, og nu kan vi lægge det her sammen. Og 15 i anden, det kan jeg ikke huske, hvad jeg giver. Så jeg tager en lommeregner. Siger 15 i anden, det er 225. Siger vi 7 i anden, det ved vi er 49. Det vil jeg bruge lommeregner til. 49. Og 225 minus 49 giver 176. Så B i anden er lige med 176. Så skal vi igen tage kvadratroden af de her tal hernede. Når vi tager kvadratroden, så får vi til sidst, at B er lige med, og jeg tager kvadratroden af 176, og det giver et lidt skævt tal, 13,27. Så B, længden på den anden katete, er altså 13,27.
Og nu får I så en opgave selv, som vi skal prøve at regne, hvor vi skal finde B. Informationen er, at vi kender A, den ene katete, den er altså 9. Vi kender ikke den anden katete, som vi har her, og hypotenusen er kendt, den er 13. Bruger stadigvæk samme udregning hernede, A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Og det får I lige et par minutter til at prøve at regne, inden jeg gennemgår det. Nu tjekker vi, om I har fået det rigtigt, og vi skriver det ind. A i anden, jamen det må være 9 i anden, plus B i anden, jamen vi har ikke noget tal på B's plads, så den hedder stadigvæk B i anden er lige med C, den var 13, så det er 13 i anden. Jamen vi skal have isoleret vores B i anden her, så vi skal have flyttet 9 over på modsat side af lighedstegnet, og når vi flytter det derover, så ændrer det fortegn, det vil sige, at B i anden er lige med, og gør ligesom jeg gjorde før, skriver minus 9 i anden, fordi det er det vi gør på begge sider af lighedstegnet. Det er lige med 13 i anden minus 9 i anden. Så har vi B i anden er lige med 13 i anden, det er 169, minus 9 i anden, det er 81. B i anden er lige med 169 minus 81, og B er lige med 169 minus 81, det giver 88. Og nu vil vi finde ud af, hvad B i anden. Nu vil vi finde ud af, hvad B er, så derfor tager vi kvadratroden på begge sider. Kvadratroden af B i anden, den bliver bare B. Kvadratroden af 88 bliver 9,38. For lige at markere, at vi har taget kvadratroden, så smider vi lige dem der ind. Der. Så B er altså 9,38, og det bliver resultatet.